part 2. Det her, det er part 2. Vi har lige haft en griner over noget, I hører lige lidt. Nå, næste spørgsmål. Drikker I? Nej. Det tætteste, jeg kan lide på alkohol, det er idræk. Hun sagde strækmærker lige før. Hun sagde, det tætteste på alkohol. Jeg kan lide det strækmærker, så jeg drikker. Men sådan er det, når man ikke er sådan, man er tankegang. Så hun slettede videoen, men jeg laver lige, jeg klipper lige det ind. Ja, det er godt. Så det bliver det er godt, du hej. Det er godt, du hej. Nå, ja. Nej, jeg gider ikke sådan en lortehat på. Det der, det er ikke sjovt, det der, jeg kan lave. Godt. Hej kærester. Ja, og ja, du har også en kæreste. Nej, jeg har... Anton vil gerne være kærester med dig. Ikke også Anton? Han hedder Anton Udberg, og han bor i Nykøbing. Så ved I det. Og de knipper. Vi knipper ikke. Jeg skal bare se dig flippe ud, fordi jeg elsker, når du siger, vi knipper ikke. Ja, vi gør vi ikke, hvis jeg er jomfru. Er vi så enige om, jeg ikke har haft sex? Ja, godt, mig. Altså, hvis du filmer i kysset, kan du også filme i knipper. Emma, jeg er ikke just til at lave min egen pornofilm. Det har jeg aldrig gjort før. Det har jeg sgu. Jeg kan jo ikke lave pornofilm, når jeg ikke har bollet. Okay, den der samtale tager vi senere. Vi skal endelig senere. I får det gode af. Okay. Er I bange for mørke? Nej, jeg har bange for, hvad der er i mørket, men... De farlige bussemænd. Ej, I skal høre noget sjovt. Fordi at Emmas mor også, at hendes far er mega overbeskyttende. Så siger hun sådan til sin mor, Emma, du må ikke tage bussen ud til Emma, fordi der kan være, at du bliver voldtaget i busserne. Fordi det er farligt at køre med bus. Og jeg har kørt med bus, siden jeg var 12 og sådan noget. Jeg sidder sjovt nok stadig her. Din forældre er sjov. Får du tit dumme spørgsmål? Jeg får fucking tit dumme spørgsmål. Sådan et eller andet sidste uge eller sådan et eller andet. Hvor der er en, der skriver, poste et billede af jeres fisser, men så tænker hvor fuck, altså hvor dumt. Gå dog ind på RedTube og få dig en wank der, jeg er da ligeglad. Det skal ikke være min spam, så jeg sletter lortet. Hvor kender I hinanden fra? Længe leve Facebook! Ej, men sådan er det, når man sender en vennermorgen på kætter, ikke? Nej, jeg sendte den ikke. Det var ikke mig, der sendte den. Det passer. I hvert fald ikke. ikke. Min søster. Det var det. 100. 100. Jeg sender ikke nej, jeg kan ikke lide Ginger. Nej, det er der. Jo, jeg kan godt lide Ginger. Jeg elsker Ginger. Prøv at se, hvor langt hår Emma har. Se. Så skal du vide, hvor langt det er på hendes ej. Så skal du se, vi gjorde sådan et eller andet med, at vi tog det sådan om bag ryggen her. Vi har begge to sådan spejderfikstemmer. Så gjorde vi sådan her, og så ind under hendes arm, og så stillede vi hende sådan her, og så se, Emma har langt hår under armene. Så stod hun sådan lige nede i fæsser. Det var meget sjovt. Nå, ja, men igennem en fælles vilje. Og så første gang vi var sammen, der var vi... Du gik i 7. jeg gik i 8. Ja. Og så... Hvis vi var, så blev vi bare bedste venner fra dag 1. Det er det faktisk meget fint. Hvis jeg har en dag tilbage at leve i, hvad vil du lave? Hvis man møder ham. Hvis de mødte ham. 100%. Jeg vil finde den lækreste fyr. Anton. Måske. Nej, altså du får ikke noget sex. Nej, okay. Nej, men så... Nej, du vil gerne knippe din stol, men du vil ikke knippe Anton. Jeg har ondt af dig, Anton. Du skal ikke flygte fra hende, mens du kan. Jeg kan ikke nå at flygte endnu, fordi... Men altså, se. Det er too late. Nej, men nej. Jeg vil... Ved jeg ikke. Købe en is. Og den største is i verden. Ej, jeg vil lave bumpy jump, eller svømme med krokodiller, eller hajer, eller delfiner. Fuck, jeg vil gerne svømme med delfiner. Det var sejt. Eller jeg vil gerne ride på en tiger. En tiger? Man kan ikke ride på en tiger. Nej, man dør. Jeg fodrer en løveunge, eller en tigerunge, eller en leopardunge. En pandaunge! En panda! En panda! Jeg ligger. Nå, hvad synes I om Alexander i dag? Altså, jeg vil ikke sige, at jeg er ikke en af dem, der hater på ham og siger, at han er en fucking idiot, og I går godt nok meget op i det. Har I nogensinde mødt ham, tænker jeg? Nej, men jeg synes, han virker lidt sådan meget, jeg er kendt-agtigt. Det vil jeg nok sige, ja. Og jeg har ikke styr på det, så I skal ikke spørge mig. Det er spamsky. Ja. Jeg ved, ja. Han er vel fin nok, han er en dreng. Han kommer fra den land, han er ikke dansk. Jeg ved ikke. Jeg ved det ikke. Fortæl om jer selv. Okay, du fortæller mig, jeg fortæller dig. Okay, det her, det er Emma Nielsen, og hun bor i Nykøbing, og hun er 12 år, hun er 14 år gammel. Hun fylder 15 i her i oktober, og du er lige startet i 9. klasse på Nordbyskolen, og hun har 2 søskende og en mor og far, så er fucking sej. Og så har de en kat uden hår. Det er fucking sejt, og den lugter, og den siger og så hedder den Fanny.
Vi skulle næsten have Fanny med. Find hende! Okay. Hvad kan vi mere fortælle om Emma? Okay. Ja, Emma hun bor ude i noget, der hedder Bangsebro. Nej, okay, Anton, nu er jeg alene med dig, ikke også? Du skal lige høre efter her. Fordi Emma snakker hele tiden om dig. Hun kan virkelig godt lide dig, og det er rigtig, rigtig sødt. Og jeg håber, I bliver kærester, og hun fortæller også, at din familie er sød og sådan noget. Og vi skal mødes, fordi jeg skal godkende dig. Hvis jeg ikke kan godkende dig, så er det bare synd. Så går den højere. Okay, det lyder som om, der går en elefant op ad trappen, når Emma hun går, men hun er sådan... Nu har hun katten med. Den river hende bare. Det var ikke sygt. Hej, Fanna. Okay, hvis det kan i verden, mand. Hun lugter. Lugter hun? Se. Hej, det er Fanny. Ej, hun rev hul i min strømpebukser. Jeg tabte min kat. Fan. Prøv at vise hende til kameraet. Kom så. Hun er døsig. Men Misa! Fucking grim. For hun rev hul i mine strømpebukser. Grim Misa. Og nu hoppede den ned. Okay. Du skal fortælle mig. Hej Fanny. Emma Josefine Hoffmann. 16 år gammel. Hjerneskadet. Jeg Et IQ på størrelse med en sprogstørrelse 39. Ej, okay. Men alle hedder mig åbenbart. altid. Ingen venner. Det er ikke overraskende. Nej, men hun er cool, hun er frisk, og hun har en kæreste, David, og han er en rigtig flink dreng. Og så... hun har en kat, der hedder Bille, som er løbet væk. Og hun har en mor, eller hun bor sammen med sin mor og papfar. Og min søster. Og biologiske søster, der Og hedder Anne. Ja, dem. Okay, det er dig, der snakker. Undskyld. Og hun har verdens sejeste bedste veninde, og hun hedder Emma Nielsen, og det er mig. Nej, men også hun skal på efterskole Søndag. på søndag, Grøntsøndag Og Emma kommer efterskole. til at savne mig. Meget. Og Emma for helvede. Jeg leger lige. Ja, du er nok lidt okay. Det ved jeg ikke. Og hvis man skulle beskrive hendes... ikke. Måske blive stykker. Nej. Okay. Jeg har lyst til det, fordi bare det Ja, der er ikke så meget at fortælle om Emma. Lille, hjerneskadet og uinteressant. Okay, bare fordi jeg laver en dig, så skal jeg lige have Lille som med i pakken. Naturligt tak. Nej, hun er dejlig. Nu gør vi ikke længere, for nu er den allerede, nu vi snakket meget længe. Okay. Men follow os. Hej. Hej hej.